Vi har ret komprimeret, så vi nok kan stå på 3-5 minutter. Men vi dykker ned i to af de værker, den kærlige skib, han besøger. Og det skal understreges til det, der er en historie af den Rude Holberg. Nyd det! Da en skib en dag undersøger en hule inde i en bjerg, sker der en katastrofe. Rebet er underlige brister. De rasende folk suser ham ned i den mørke by, indtil han havner i et strålende og mystisk univers i jordens indre. Jeg modtages af aber. Straks efter stillheden for aber sammen omkring mig. Jeg blev klar over, at det var landets indbyggere. Disse aber tog mod mig med den største høflighed. Mod tigerne. Da der skønne tigerne netop på den tid angreb landet, blev jeg udnævnt til hærfører og finde i jorden. mørke og nat, indtil jeg endelig opdagede et stærkt lys. Efterhånden som lyset tilstod, blev også min fart mindre, så jeg uden besvær, ligesom båret på havets bølger, kom til at stå ved nogle klipper. Jeg så til min store forundring, at det var det samme, hvorfra jeg for nogle år siden var styrtet ned til de underjordiske egne.